Godt og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag, der skal vi kigge på, hvordan man kan SEO-optimere sine produkter på sin webshop. Vi vil komme til at kigge helt konkret på et par cases, hvor der både er blevet brugt billeder rigtigt, tekster rigtigt og video rigtigt til at fastholde kundens interesse lige præcis produktet. Vi kommer til at kigge på et produkt, som har høj kompleksitet og som er på B2C-markedet, en typisk webshop. Vi kommer til at kigge på et produkt, som er meget, meget enkelt og simpelt. Og vi kommer til at kigge på et produkt på B2B-markedet, som også bliver solgt via en webshop. Lad os straks kom i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. Se, det her med at SEO-optimere på et produkt. Der er nogle elementer, når det er, vi har med vores produkter og vores produktsider at gøre på vores webshop, som simpelthen skal være på plads, for at vi kan gå ud og få en ranking på det. Der findes jo rigtig mange webshops, som for eksempel sælger t-shirt. Der findes rigtig mange webshops derude, som sælger kosmetik. Og der findes selvfølgelig også en hel del webshops efterhånden, som begynder at udbyde B2B-kurser, altså business-to-business-kurser, hvor man sådan set sælger dem online, og man egentlig aldrig rigtig mødes, og det hele det kører online. Så sådan kommer verden jo til at se ud efter sådan en god, solid gang coronakrisen. Nu ser jeg god og solid. Den er i hvert fald solid, og jeg synes, det vil være rimelig irriterende. Men der er ikke så meget at gøre ved det, men man kan se, at verden omkring har ændret sig i hvert fald. Det her med at tage kurser og uddannelse er noget, man er gået hen og gør online. Det, som vi som sagt vil kigge på i dag, det er et produkt på kosmetikmarkedet. Det er et produkt, en t-shirt har jeg også afsløret her. Og vi vil også komme til at kigge på et B2B-produkt. Det er faktisk noget, der er på The Morning Show. Det kan vi kigge på lidt senere, hvordan man eventuelt kunne sætte det op og bruge video i stedet for et produktbillede på sine produkter. Det, vi vil komme til at kigge på i første omgang, det er, at vi lige løber over en gang på iPad'en. Lige hurtigt får det tegnet op, så du, hvis du ikke sidder og har en WooCommerce webshop, rent faktisk også kan få noget direkte og håndgribeligt med herfra. Hvis du har en WooCommerce webshop, altså en WordPress WooCommerce løsning, så vil de tre cases, som jeg løber igennem her, faktisk være særlig interessante for dig. Og hvis du ikke har det, hvis du sidder i et andet system, så vil du også kunne bruge de learnings, der ligger der. Formatering af tekst osv. vil være det samme, uanset hvad webshop man faktisk sidder og arbejder i. Men lad os prøve at se, om vi ikke kan komme omkring et par gode fif og tips og tricks der. Jeg tror lige, jeg vil starte med første omgang at tegne det op på iPad'en, hvordan et produkt, en produktside skal formuleres, og hvordan den skal se ud, hvad vi skal være særlig opmærksom på, når vi designer vores side, og så prøver vi at hoppe over casene bagefter. Lad os lige hoppe på iPad'en til at starte med. En klassisk produktside. Lad os prøve at se, hvordan sådan en den skal se ud. Det giver jo næsten sig selv, at den vil se ud, som den gør her. Vi har jo typisk et billede eller en video op i toppen her. Nu skriver jeg bare billede. Sådan der. Vi har typisk en tekst. Og så har vi typisk noget mere tekst. Og så har vi jo nok en kur. Altså en kom i kur-knap. Og så nedenunder her igen, der kan vi så vælge at have endnu mere tekst liggende. Og hernede, der har vi så også noget link. Godt. Nu er der jo lidt forskel på produkterne i en webshop. Lad os prøve at tage udgangspunkt her i, at vi har her et produkt liggende i webshoppen, som er en del af en meget stor kategori, og som måske ikke skal blive fundet i sig selv. Men det er jo lidt de samme principper, som der har, som har gældende, både hvis man kigger på produkter, man har liggende i lang tid, og produkter, som er sådan lidt seasonal-agtige, nogen man får ind og ud af sin webshop. Det handler om, det er, at man i toppen her altid har en H1-tekst. H1-teksten skal indeholde det søgeord eller de søgeord, som man ønsker, at produktet skal blive fundet på, hvis man går ud og googler efter et produkt. H1'en skal der kun være en af. Du må kun have en H1 på alle dine sider, og det gælder selvfølgelig også på dine produktsider. Så hernede under, der har du måske en H2-tekst, altså den første linje her. Den er skrevet i en lidt større, i et lidt større format i en H2. H2-tekster kan du godt have to af. Det vil være lidt meget måske at have to H2-tekster på en produktpræsentation, men det er der nogen, der gør. Men i den korte tekst, som jeg kalder den tekst, der ligger heroppe i toppen, er det ret vigtigt, at man holder sig til en, for ellers kan det komme til at fylde for meget. Det, der nemlig ligger i det, det er, at den knap, der ligger her, køb-knappen,
eller kom i kur-knappen. Må aldrig komme til at ligge under skærmkanten. Lige nu kan du ikke se, hvad jeg foretager med min hånd, og det er faktisk lidt et problem, hvis din købeknap ligger helt hernede i bunden, ved mindre du har med et meget komplekst produkt at gøre, som kan retfærdiggøre, at man gerne vil give brugeren nogle flere valg hernede, inden at de kan putte varen i kuren. Men det kigger vi lidt på med det her produkt omkring kosmetik lidt senere. Godt. Det er sådan, vi gør det. Så er det selvfølgelig vigtigt, at du har navngivet dit billede herover. Det skal altid være et JPG-billede. Produktbilleder er altid JPG-billeder. Sørg for at optimere dem så meget, du kan. Sørg for dem til at fylde så let som overhovedet muligt. Lad være med at køre en stor opløsning. Jo større opløsning du har, hvis du for eksempel bruger et PNG-billede i stedet for et JPG-billede, så vil din side komme til at veje meget. Det vil sige, at den bliver tung at loade, og loadhastigheden bliver langsom, og det er noget, Google bestemt ikke bryder sig om. Så sørg for, at det JPG-billede, du har med at gøre. Jeg skal nok lægge et lille tool hernede under, så du også kan optimere dine JPG-billeder, selvom de måske allerede er optimeret ud af, fra leverandøren, eller hvor du nu får dine billeder fra. Et lille ekstra tip, det er at sørge for, at dine billeder har samme format, højde og bredde, at de er ens gennem hele din webshop. Det vil gøre det væsentligt nemmere, når du skal til at arbejde med kategorisider senere, uanset hvad system du arbejder i. Så er det altid fedt, at billederne har samme størrelse, samme dimensioner på alle dine produktbilleder, fordi det gør din verden meget lettere, når du skal ud og arbejde både med det ene og det andet eksterne system i forhold til din webshop. Det du også skal huske at gøre her, det er, at du skal give dem noget, der hedder et alt tag. Et alt tag er den alternative tekst, som bliver vist, hvis billedet ikke bliver vist. Og det kan man sige, jamen billedet bliver jo altid vist nu om dagen, fordi man er sikker på, at webforbindelser kører og sådan nogle ting, så alt teksten er måske lidt gammel. Men det alt teksten bliver brugt til, det er at understrege, hvad det er billedet her, det indeholder. For Google læser alt teksten, så det skal igen indeholde dit søgeord. Eller dine søgeord. For ellers så risikerer du bare, at du smider lidt billige point væk i forhold til optimeringen af dine sider, og det er jo faktisk en lille bitte smule dumt. Når du de her ting er klaret, så er det selvfølgelig vigtigt, at du gør det, at du ligesom har bygget din tekst op rigtigt. Den tekst, der står herover i dit felt, som er den korte tekst, det skal være noget med udbytte først. Det skal være noget med fordele, og så noget med egenskaber til sidst. Gør du det i den rækkefølge, så er der størst sandsynlighed for, at folk ikke bouncer, når de rammer den side, for de kan umiddelbart se, fint, det er lige præcis det udbytte her, jeg er ude efter, så er der en større chance for, at de bliver på siden en lille smule længere. Hvis du er i stand til at putte en del af dit udbytte ind i din H1 og ind i din H2, så er det super fint. Kan du det, så er chancen for, at folk de forsvinder ud af siden igen, gjort væsentligt mindre. Så det skal du i hvert fald lige være opmærksom på. Der er lidt point at hente der også. Godt. Nede i bunden hernede, der har man jo typisk en lidt længere tekst. Og du kan sige, jo længere tekst du har hernede, jo bedre er det rent faktisk. Den kan indeholde nogle forskellige ting omkring, hvis det for eksempel er bomuld, hvis det er økologisk bomuld, som vi kommer til at kigge på casen her på t-shirten om lidt, så kommer man til at fortælle om, hvad det betyder. Der er også lidt omkring, man kan bruge eksempelvis bruge en video. Det kommer vi til at kigge på i forbindelse med kosmetikproduktet. Men fælles for dem alle er altid, sørg for, at du har et link nederst, som peger tilbage på din kategoriside. Har du ikke det, så har du spildt et rigtig billigt point i forhold til det, som Google de kigger efter, nemlig intern linking. Selvfølgelig har du i dit system heroppe det, der hedder breadcrumbs, altså hvor man sådan ligesom kan gå tilbage igennem sin webshop, lige klikke på et par link derhenad, og så rent faktisk komme tilbage. Men det er ikke så meget. Det er jo fint. Det skal man have. Det er et must have. Men et kategorilink nede i bunden, hvor du peger tilbage til din underkategori eller din hovedkategori, vil kun øge dine chancer for at blive ranket på de her ting. Det var egentlig lige sådan en kort optegning af det her. Det var lidt mange informationer, men det er vigtigt lige at få styr på de her ting her. Nu er der i hvert fald ligesom skabt en basis for at kigge på, hvordan man kan få sådan noget her til at fungere i praksis. Lad os prøve at hoppe over på computeren engang og tjekke ud de her tre cases. Vi har kosmetikproduktet, vi har t-shirten, og vi har et B2B-produkt, og hvordan man kan bygge en side op, som hænger sammen med det her i en WooCommerce webshop. Jeg starter med et lidt komplekse produkt her på ampullab.dk. Produktet her er et lidt mere komplekst produkt end som så, for det her med at købe den rigtige, kan man sige, serum til huden, kræver en lille bitte smule ekstra viden og en lille bitte smule mere fylden på informationer i forhold til det, man måske normalt vil gøre, når det er, man sælger et produkt online. Lad os prøve at kigge lidt på det. Det, som vi har med at gøre her, det er, at vi har selvfølgelig produktet liggende herovre, og der har vi jo en fin billede af æsken her, og man kan zoome ind og kigge rundt på den. Og det er som en udmærket. Lad os kigge på, hvad det er, billedet her det er gemt som. I første omgang er billedet gemt som genopbyggende til moden hud,
Og det er jo her hud kaviar ekstrakt. Det må være det, som der ligesom er det meningen med det her produkt. Det er nok det, man skal finde på. Så har vi også her genopbyggende til moden hud. Det er meget, meget fint kaviar ekstrakt. Der har vi det igen. Det vil sige, det er noget med genopbyggende til moden hud, som det er, at vi gerne vil blive fundet på det her produkt. Vi har selvfølgelig for en pris, og så har vi her til den krævende og modende hud. Og det er jo lidt den her moden hud, som der ligesom er keywordet her. Hvis man søger på moden hud, så skal vi have fundet det her produkt. Udmærket, det er H2'eren. Kigger vi ned over det her, så har vi her lynhurtigt fortæller lidt, hvad er det, vi får med her. Jamen, vi får jo en æske af 5 ampuller, og det rækker til 5-6 behandlinger per ampul. Så det vil egentlig sige, der måske nok er i sådan en æske her, er der vel nok til en 3 ugers tid. Kigger vi så ned over det her, så har vi en fin tekst, der forklarer lidt omkring, hvad den her ampul den er i stand til, hvad udbytte det er på produktet her. Her der har vi så med det at gøre, hvor man kan sige, at vi ikke har vores komikurknap. Vi mangler vores komikurknap. Vi er nødt til at scrolle ned for at finde den, men det er simpelthen fordi, at der findes nogle produkter her. Hvis man ikke har købt produkter her før, så er det fornuftigt at købe de her spray til glasampuller, hvor man kan putte en dut ovenpå, og så kan man sprøjte med produktet, og der ligger så lidt priser på det. Og så hernede, der er der faktisk også en mulighed for at få produktet her på abonnement. Den her produktside her er jo lavet i WooCommerce, altså WordPress WooCommerce, så vi hopper lige ind i backenden lige om lidt og lige kigger, hvordan resten af siden er lavet. Det kunne være måske, at vi kan opdatere lidt, og måske endda forbedre den lidt allerede her live direkte på udsendelsen. Det kunne være lidt skidt. Det kigger vi på. Så hernede i bunden, der har man valgt det, at man har lagt en video. Videoer, korte videoer er rigtig, rigtig gode, hvis man er ude i noget, hvor man gerne vil forklare noget omkring et lidt mere komplekst produkt, og man gerne vil fortælle forbrugeren, hvad det her produkt kan personligt. Lad os prøve at kigge, hvad Anne Mette her fortæller omkring produktet. Ampullab. Og det hedder den, fordi at vores største kunde, vores største produktsortiment er ampuller. Der er 35 forskellige slags fra det tyske firma Akaya. Her står jeg med en kaviar, og kaviar er rigtig, rigtig godt til at regenerere vores hudceller. Så det vil sige, at den er god for os over 25. Du kan bruge... Nå, jeg tror ikke, der er en grund til, at vi ser hele videoen her. Pointen er jo, at når man har sættet og set den her video, så er der en større chance for, at man ligesom bliver sat ordentligt ind i produktet, og ligesom kan blive båret videre. Det er jo trods alt et ret komplekst produkt, man er med at gøre. Ydermere under her, så er der rent faktisk lavet en tekst, som uddyber, hvad produktet kan endnu mere. Du kan bruge den omkring øjnene og så videre, hvad de forskellige ting, de hedder hernede. Og så er der lavet det her link, der peger tilbage til kategorien, hvor man kan se alle ampullerne. Vi prøver at klikke på linket engang. Sådan der, og så kommer vi over her, Anti-Age Serum, vores produkter udviklet osv., og her har vi så de her forskellige ampuller, og her har vi jo så også den her produktcase, som vi lige har kigget på. Lad os prøve at kigge lidt ind i selve produktet. Hvis jeg trykker på redigere vareindgang, så lad os prøve at hoppe ind i backend og se, hvordan det hele det er blevet sat op ind bagved. Siden her er bygget op i en Divi. Jeg skal nok lægge en video hernede under til et link, så hvor det også er blevet, hvor det går lidt mere i dybden med Divi. Det er faktisk et ganske udmærket stykke software, som kan lægges oven på WordPress. Så ligesom er temaet, man kan arbejde med, det er meget, meget enkelt at arbejde rundt i. Der er lidt forskellige ting hernede af. Men det, jeg egentlig lige vil komme frem til, det er jo, at vi hernede har en CO-tekst, altså vores snippet-tekst. Og den er bygget op sådan, at vi ønsker, at det har noget at gøre med intensiv regenerering til den krævende, modende hud. Og der står hud 2 gange, det går ikke. Sådan der, så er det i hvert fald lige ret der. Og så har vi hernede også en tekst, hvor det er noget med turbo skønhedsampul til den krævende og modende hud. Huden virker øjeblikkeligt friskere, samtidig styrkes hudens struktur. Og se mere her. Det, der er værd at bemærke, det er, at MetaTag-beskrivelsen her, den ligesom har et call to action til sidst. Det er super vigtigt, at du har den her call to action til sidst i forbindelse med dine produkter. Det giver dig altså en mulighed for ligesom at få svaret lidt hurtigere, for folk til at reagere på det her, få dem til at klikke. Jamen, jeg vil egentlig gerne se noget mere her. Hvis man ikke skriver se noget mere her, jamen så er der ikke, hvorfor skal jeg reagere på det her? Nej, nu har jeg opfordret læseren eller den, der har søgt på Google til rent faktisk at klikke uden at skrive klik her. Men se mere her, find den her, er udmærket udtryk til at slutte de her snippetekster af, men man kan også gøre det i forbindelse med sin title, hvis der er plads til det. Og hvis ens produkt sådan ligesom hænger sammen med det, man gerne vil, hvis man gerne vil presse folk ind i det, hvis man kan sige, sådan lige give dem en ekstra mulighed for ligesom at få klikket på de her ting. Den lange tekst dernede indeholder jo selvfølgelig også et link, og den finder vi hernede i bunden, og den står selvfølgelig hernede i vores fine
Linker ned i bunden, og på den her måde, der er vi rent faktisk sikre på at kan pege tilbage til hovedkategorien. Det var et relativt komplekst produkt, sådan at det er bygget op. Ganske kort, lad os prøve at hoppe over på et lidt mere simpelt produkt, nemlig her på t-shirten.dk. Produktet herover er jo lidt mere enkelt. Det er nemlig bare en t-shirt. Bare en t-shirt, kan man sige, men det er jo det, der. Lad os prøve at kigge lidt på det her. Vi igen har vores H1-tekst, den ligger fint op. Vi har vores billeder herovre. Og det er jo billeder, som der igen er blevet noget med t-shirt med rund hals til mænd i økologisk bomuld i sort. Og lad os prøve for sjov skyld lige at tjekke ud, hvad der sker, hvis jeg trykker på den hvide her en gang, og se, hvad det er for en. Gemmer billedet som en gang, ja, og der står så også, at det er en økologisk t-shirt. Der er variablen så på de her billeder her, så farven. Så hver farve, altså hver enkelt billede, har simpelthen fået sin eget alt-tag og sit eget titel. Det er meget vigtigt, at titlen også på billedet faktisk er det samme som alt-tagget. Det giver lidt en fordel. Det er ikke et absolut must, men det har vist sig lige at give et lille tweak og give billederne et rigtigt navn, også i forhold til det, man gerne vil blive fundet på det ud. Det kræver selvfølgelig, at når man får billederne fra sin leverandør, at man lige omdøber dem og lægger dem op i sin webshop og får dem optimeret til JPG-billeder, men det er bestemt det værd. Ellers så er det igen det klassiske opbygning, man kan sige det sådan, vi har her med et relativt enkelt produkt at gøre. Vi har en overskrift i H1, vi har en underoverskrift i H2, som indeholder rund hals, t-shirt med rund hals, t-shirt med rund hals i lækker bomuld heroppe i økologisk bomuld, så det er bomuld, t-shirt og bomuld. Og til mænd, det her det handler om, så har vi her igen en fin tekst, og så har vi jo her en mulighed for at lave et valg af en størrelse, og der vil det jo selvfølgelig være sådan, at vi har et billede herovre, der matcher det valg, man vælger at foretage. Det vil jeg prøve at vise dig om lidt, hvordan du gør det i en WooCommerce webshop, hvis du ikke har prøvet det før. Og så hernede, der kan du selvfølgelig få et produkt til kurven. Det der er her, det er en lille ekstra tekst, og hernede der faktisk brugt det, der hedder et udgående link. Jeg er interesseret i det her tilfælde her, at den side her, den kommer til at rank relativt højt, på det her med t-shirt med økologisk bomuld til mænd. Fordi det er sådan lidt et evergreen produkt. Det er et produkt, der ligger her altid. Den kan sådan en klasse t-shirt. Så i princippet, så vil den altid komme til at være i den her webshop. Så det der er det hernede, det er jo selvfølgelig, at vi har to links. Det ene link her, det peger faktisk ud af webshoppen over på Wikipedia, som forklarer noget omkring bomuld. Det er en god idé at pege et link væk ud af din webshop. Det er der mange, der synes, det er også en god idé. Det der sker her, det er jo, at hvis man har lyst til at læse mere om bomuld, så kan man rent, hvis du ved mere om bomuld, kan du se mere her, så kan man vælge at trykke på linket. Der er faktisk lige et ekstra C. Det kan være, at vi lige skal rette det om lidt. Og så hernede, der har vi jo så et link, der peger tilbage til den hovedkategori, som t-shirten her, den ligger på. Og den ligger her lige så fint. Lad os prøve lige at hoppe ind i backend og se det her med variable produkter, og hvordan man ligesom kan lægge et billede op til hvert produkt. Lad os prøve at trykke på rediger, og så selvfølgelig rette den lille slåfejl, der er i linket dernede. Skal vi ikke rette slåfejlen først? Det gør vi lige. Vi suser ned i den lange beskrivelse hernede i bunden, finder vores link hernede, og det er jo der, at der står noget med. Kan du se mere her, skal der nok stå. Sådan der. Og det der så er i det her, det er, at man har brugt her en target equals gåsøjne underscore blank i selve linket, og det betyder, at man så får åbnet et alternativt fanblad. Man smider ikke folk ud af webshoppen, men man åbner et fanblad mere i den browser, det sidder i. Vi er jo ikke interesseret i at lukke webshoppen ned, vi vil gerne have, at de køber noget, men her, der giver dem også mulighed for rent faktisk at læse noget mere om bomuld i en anden, på en anden side, og det er noget, Google også godt kan lide, at man sender folk lidt videre til nogen, der virkelig er eksperter, og man kan sige, at Wikipedia må siges at være en side med meget høj ranking og med højt valideret indhold, og det er altid fornuftigt at sende folk videre der, hvis der er nogle relevante links selvfølgelig. Ellers så har vi her igen en fin H2-tekst, ligesom det skal være. Der er ikke så meget bøvl der. Kigger vi lidt op i selve det her med variable produkter, så er det sådan, at når man laver variable produkter i sin WooCommerce webshop, så er der faktisk en mulighed for at lægge et billede op. Man kan simpelthen lægge billeder op til hver variant, og hver enkelt billede her er jo så navngivet i forhold til farven og i forhold til det, man gerne vil blive fundet på. Så det er måden at gøre det på. Lad os lige tage den absolut sidste case her i dagens andet, nemlig det her med, at man også kan bruge en video som en del af ens præsentation, når det er, at man præsenterer produkterne på webshoppen. Videoen her er jo fra The Morning Show. Vi kan lige ganske kort høre, hvad det er, at jeg faktisk siger her. Ganske kort. Hej, mit navn det er Jesper. Jeg vil være din vært på SEO-kurset, som du finder her på siden. Det, som vi kommer igennem på SEO-kurset her, er alle de ting, der basis skal til for, at du kan få mest muligt ud af din webshop, uden at det bliver alt for avanceret. Godt. Det, som videoen her præsenterer, det er, i stedet for, at der er et produktbillede, så er der faktisk lavet en video. Grunden til det, det er, at når man skal ind og købe et online kursus, så er det meget rart at få at vide, hvem er underviseren, har man tillid
til vedkommende synes man, det er den rigtige form? Er det noget, jeg har lyst til at arbejde med? Det er en fin måde at præsentere de her online-kurser på, eller B2B-produkter det hele taget. Præsentere folk, hvad det er, at du... Præsentere folk for, hvad det er, at de kan købe, og meget gerne med den vært, som løber igennem kurset, hvis det er kurser, du køber. Hernedover der er der igen den klassiske opbygning, og vi har kommet i kur til sidst hernede, og vi har også lidt mere om kurset, hvor de enkelte lektioner sådan set bliver kørt igennem, og igen relateret varer nede i bunden. Det var sådan set de cases her, som jeg havde tænkt mig, at vi lige skulle løbe igennem i dag. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til alle de her ting, som vi har været igennem, så er du meget, meget velkommen til lige at smide dit spørgsmål. Hernede under, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan drive din webshop frem, og hvis du synes videoen her øvrigt, den har givet dig lidt værdi, så er du meget velkommen til lige stikke videoen et like, måske tryk på abonner og også tryk på klokken i gang, så vil du nemlig få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen en anden gang. Ha' det godt så længe. Hej.